Hej, mit navn er Henning Christensen. Jeg står hernede i Bistrong i mit eget gym, jeg selv har skabt, og jeg vil gerne fortælle om et 12 ugers forløb, hvor det handler om at få så meget muskelmasse på som muligt. 12 muscle bootcamps. Det kommer til at ske hernede. Vi mødes hernede hver torsdag kl. 7. Vi starter med, at alle bliver målt og vejet. Hver anden torsdag har jeg et teoretisk indlæg omkring hypertrofi, muskelvækst, omkring træning og omkring ernæring, evidensbaseret, kombineret med mine 25 års erfaring på området. Efter det, så går vi ud i lejre, så går vi ud, og så er det hardcore fælles træning, men alle kan være med, kvinde eller mand, om du er nybegynder eller du er erfaren. Det er delt op i 3 faser, og hver fase tager en måned. Den første uge, hvor vi starter med 2 split, det er kick-off-fasen med en progression på volumen. Fase 2 går vi over og bliver lidt mere avanceret. Det er et 60-split program, hvor vi har progression i volumen, men også i intensiteten. Altså vi øger simpelthen i belastningen og reducerer gentagelser. For til sidst at slutte af med en hardcore. Det er et 2-split, men det kører med et 4 forskellige træningsprogrammer. Det er ret avanceret, og målet er her, at vi slutter af med at lave en PR i dødløft, bænkpres og squat. Den måler vi selvfølgelig til at starte med, hvad vi starter ved, og så til slut, der skulle vi gerne alle sammen komme ud med en personlig rekord. Hvis man ikke lige er til de øvelser, så finder vi en erstatning for det. Her er resultaterne fra de første trial-hold, vi lige har gennemført med stor succes, og de 5 kursister, der var med her, de flittige af dem, der har holdt sig til planen, dem der virkelig har fyret den af og brændt det her ind under, de har taget minimum 5 kg muskelmasse på, og her snakker vi, en af dem var en af dem, man kalder en rigtig hard gainer, altså en, der virkelig har kæmpet for at tage på en muskelmasse i mange år, uden at lykkes. 5 kg på en lille krop, det er meget. Og som man kan se på den her kurve, så har vi forløbet over de 12 uger herhen af og heroppe af i gain muskelmasse, og der er lidt sving på kurven, men der er rigtig gode forklaringer på, og det er det, der er så fedt ved, at vi måler på det, så vi kan gå ind og justere, eller hvis der er nogen, der er kommet til at sove i timen, eller tabt sulten, eller sådan noget, så kan vi få dem op at stå og få dem i gang igen. Det bliver skide godt. Vil du være med? Så er vi hernede i Bistrong Gym. 12 muscle bootcamps, hvor jeg garanterer for, at du vil øge så meget muskelmasse, du ikke har gjort før.